Kan du se det igen? Det kunne man lagt har du det selv her, ikke? Ja, sgu da. Vi kom heller på ryg. Go Daniel! Go Daniel! Nej! Det kommer ind på Facebook. Prøv lige at se det, jeg Kasper. Nej, jeg har kamera, så skal du lade være, Rasmus. Jeg har fået for hjertet i frysen! Jeg er pisse i bukserne. Jeg er snehakken! Jeg tuder. Har du noget i den? Ja, tak skam. Jeg vandt det hele. Nå, nu rør, mand. Det er fandme ikke sjovt. Jeg har kørt, skal vi have en kamp. Okay, Dan, du filmer. Her, tag her. Det er bitch, fight. Tag min hat, det skal jeg. Hvordan filmer? Hej så. Er der nogen, der har vandt det? Så giver du plads med din kat. Det griner. LOL! Jamen! Det er koldt, mand! Jeg lader jer have trøjen helt over, så lader det på ryggen. Jeg gør det. Ja. Det har jeg glemt at filme. Kom, vi går over på isen. Jeg har min numsling går ind. Jeg er sne i røven. Jeg har sne i røvhullet. Den her har de tyndeste ben. I have sne i numsen. In my røv. Pas på, Katrine. Skrid væk, små børn. Heller, prøv lige at tage den her. Nu skal I se, hvordan jeg smadrer min lille. Gladys! Ja. Hold lige den her en eller anden. Bare lige hold den. Godt så. Nu er hun otte. Katrine, kan du? Godt så, nu er hun. Jo. Mongoler! Ellers lille afsocial, så skam for Daniel. Rasmus er sådan. Hjemme i dagen, det går der løber bare. Jeg bløder, mand. Ja, Rasmus, jeg tror ikke, du bløder bare ved et lille styrt. Der skal bare nogen, der kommer sådan, jeg gider for I dag? I morgen, jeg gider ikke sidde hjemme og glo hele juleferien. Jeg skal holde lille juleaften i morgen. Skal du? Ja. Jeg fik noget nytårsaften. Luk nu røven, eller jeg smadrer dig. Det kan holde. Hold i den her, jeg skal smadre Kasper. Okay. Daniel, du skal da komme være der, hun skal smadre din ven. Hej Christian. Christian, har du noget at sige? Ja, det her. Ej, Christian. Rasmus, har du noget at sige til dit forsvar? Kasper, Dan, I er 3 rigtig gode venner. Har I noget at sige? Ja, vi er det champion! Ja, nu har I ikke så meget af mig endnu, ved. Rasmus, skal noget? Ja, han slap, vi så være med ham! Ja, vil du filme igen? Ja. Det er koldt! Er det koldt, Sille? Prøv lige at se de små børn! Du er fuld af sne. Din røv er helt hvid. Prøv at se min. Det er min lille
Prøv lige at holde den. Hvem vil holde kameraet? Det kan vi godt. Jeg skal holde det her. Så kan jeg måske. Lad min røv være. Det er en af dine spaser. Det var Kasper. Så kan jeg det på. Ja. Skal vi gå indenfor? Nej. Det. Ja. Okay, skal Hallo, se vores fingre.